Hi YouTube, det er det andet part af Minecraft Let's Play alene med Lukas. Sidste episode, der fandt vi det her sted, var nede i lige, og ja, så fandt vi nogle en masse dejlige ting. Kan jeg lade den? Ja, og det er vist måske noget ved at blive nat. Så tænker jeg, at vi skal have en lidt vej op på taget. Skal vi se. Han er meget mørkt her. Og ja, jeg har også set mig lave noget mere Diablo Let's Play med Jeppe, når han kommer på. Fordi der har faktisk rimelig mange views allerede. Ja, vi planter lige nogle træer her på toppen. Ja, vi hugger lige noget sten, så vi kan få lavet ovnen. Og til en anden pickaxe. Okay. Jeg så lige den anden video her. I må virkelig undskylde det der med, at det bliver zoomet i hjørnet i et stykke tid. Men jeg ved virkelig ikke, hvad det er.
langsisk. Men jeg aner det virkelig ikke. Og jeg håber, I kan leve med det. Ja, så er det sådan her. Nej, ikke sådan. Nej. Så har vi lavet en kokofinfarve. Hvad er det der? Få lidt tre stikkepester. Yes. Vi stopper for denne her gang. Men ja, vi ses i 20. Det her, det var andet part af min Minecraft Let's Play. Bye bye.